Sådan køber og downloader du lydbøger til din iPod. Hvis du gerne vil downloade din lydbog, skal du kigge efter symbolet for download, når du finder bøger på altfortalt.dk. Det er et grønt symbol med en pil. Det er lidt billigere end at bestille en MP3-lydbog på en CD, og du skal selvfølgelig heller ikke betale for forsendelsen. Når du har fået lydbogen til din kurv, trykker du på Gå til kassen og køber din lydbog. Kort tid efter får du en e-mail. Her er der et link, som du klikker på for at downloade lydbogen. Lydbogen kommer i en såkaldt zip-fil, der skal pakkes ud. På en PC kan du for eksempel gøre det ved at højreklikke på mappen og vælge Udpak alle. Du kan nu afspille lydbogen ved at dobbeltklikke på det første nummer. Men vil du gerne have lydbogen over på din iPod, kan du først importere lydbogen i iTunes og derefter synkronisere med din iPod. Gå i Filer. Få en mappe til bibliotek. Og vælg mappen med lydbogen. iTunes går nu i gang med at importere lydbogen. Det kan godt tage lidt tid, så snup eventuelt en kop kaffe, mens du venter. Når iTunes har tykket sig gennem lydbogen, havner den i en mappe i din musikfolder, som sandsynligvis hedder forfatternavnet. I det her tilfælde, Ken Follett. Nu er der et par ting, du kan gøre for at gøre det hele smartere. Hvis du markerer alle lydfilerne ved først at markere en af dem og gå i Rediger. Vælg Alt så kan du derefter gå i filer, vis info, valg, sæt medietype til lydbog. Det betyder, at den kommer til at ligge under bøger. Desuden skal du sætte flueben ved, husk position. Det betyder, at når du afspiller lydbogen, vil den starte der, hvor du sluttede sidste gang. Så slipper du for at spole frem og tilbage og finde ud af, hvor du var kommet til. Din lydbog ligger nu under Bøger i iTunes nu mangler du kun at synkronisere med din iPod. Gå i filer. Synkroniser iPod. God fornøjelse.